Se hvem der kommer her. Excel. Det er Joyce. Hej Joyce. Nå, system. Så skulle du lige... Fordi et af tallene er de tal, der aldrig ændrer sig. Er det ikke noget med det? Eller har jeg fået noget helt forkert? Forskellen i dem, og så dividerer med, hvad der var til at starte med. Så får du et eller andet procenttal. Det vil man så kalde relativt. Relativt er alt. Okay. Skide godt. Jeg ved ikke, om jeg skal prøve at sætte mig om hjørnet. Det gør jeg. 10 minutter. Okay. Joyce. Så er det, hvad de 20% sådan er. 20%. Alright. Så det vil sige, at hvis en bluse koster 300 kroner, så er det et absolut tal. De 300 kroner er et absolut tal. 20%, hvis den er udsalg til 20%, det vil det sige, at de 20% er et relativt tal. Men hvis du finder ud af, hvor meget de 20% er, hvilket jeg lige fik at vide med 60 kroner, ja, 60 kroner. Der er de 60 kroner et absolut tal, fordi du finder ud af, hvad det er præcist. I think. Yeah. Så procentdelen, den procent du sparer er et relativt tal, men når du finder ud af, hvor meget du sparer, så er det et absolut tal. Ja, og det er min forklaring.